Du lytter til TI Pod, en podcast fra Teknologisk Institut Uddannelse. Her får du faglig opdatering i dit arbejdsliv inden for en bred vifte af områder. Lyt med og bliv inspireret. Velkommen til TI episode 20. Mit navn er Sine Hylgard Heskier. Digitalisering, digital transformation, robotter, AI, machine learning og eksponentiel udvikling. Det er ikke buzzord, vi mangler, når vi taler om det, fremtidens arbejdsmarked og medarbejdere skal kunne arbejde i. Men hvad betyder det egentlig? Skal vi være bange, utrygge eller forventningsfulde? Jeg har inviteret Katrine Libert fra Center for Robotteknologi her på Teknologisk Institut til en snak om, hvad vi egentlig bør tale om, når vi taler digital transformation. For måske handler det slet ikke om alle de fancy ord og teknologier, men mere om den måde, vi arbejder sammen på og rammesætter forretningen. Digitalisering handler med andre ord ikke blot om at sætte strøm til. Lyt med, når vi sætter fokus på den digitale transformation. Velkommen til Katrine. Mange tak skal du have. Vi er i gang med temaet Fremtidens ledelse, og i sidste episode talte vi om dem, der skulle ledes, altså de unge. Og i denne episode, så vil jeg gerne komme lidt nærmere ind på, hvad det så er, der skal ledes i fremtiden. Fordi alle de taler om digital transformation, disruption, eksponentiel udvikling og sådan nogle andre buzzwords. Men faktet er faktisk, at mange virksomheder, de vil kunne drage nytte af at tænke deres produkt eller service ind i et mere digitalt mindset. Og Katrine, kan du ikke lige sætte et par ord på, hvad betyder det, når vi taler om digital transformation? Jo. Altså, Vi har jo faktisk længe talt om det her med, med digitalisering, hvor vi måske overvejende har taget de ting, vi allerede havde, og så har vi prøvet at gøre det på en digital måde, som typisk var hurtigere og billigere og alt i alt mere effektiv. Men digital transformation handler nu også om, at den digitale udvikling er blevet så avanceret, så vi nu også kan gøre nogle nye og anderledes ting end vi kunne tidligere. Så det vil sige, at det handler faktisk om en mere grundlæggende forandring, vi har gang i nu. Og nu var du lige inde på det der med mange virksomheder at kunne have gavn af, for eksempel at skabe nogle digitale services og sådan noget. Det kan jo godt være en ret grundlæggende forandring, hvis man er vant til at producere fysiske produkter og egentlig bare sælge dem. Hvis man så skal til også nu og i høj grad sælge services, som relaterer til de her produkter, men som ikke er en fysisk ting, men en digital ting. Og hvad er det for nogle tendenser, der ligesom har skabt den her ændring eller megatrends, der gør, at vi ligesom bliver tvunget lidt ind i den her transformation frem for bare en digitalisering? Altså nu siger du tvunget, og strengt taget er der måske ikke nogen tvang, men man kan jo godt sige, at de fleste føler nok et vist pres, at man bliver nødt til at blive mere digital for at kunne følge med. Men selvfølgelig de ting, der presser en digitalt, er jo også muligheder, som man kan vælge at gribe og udnytte. Jeg vil sige, at en af de helt store ting, der er sket, det er, at vi har fået et internet. Og vi tager det jo for givet i dag. Og jeg tror, at de færreste overhovedet er bevidst om, hvor meget vi egentlig bruger det til. Vi, vi er bevidst om det, når vi surfer, og vi er måske også bevidst om det, når vi laver noget med en app på mobilen og sådan. Men det, at vi dybest set kan forbinde både mennesker og organisationer og ting, computer og alt muligt ved hjælp af internettet, det er faktisk ret epokegørende. Og det betyder, at lige pludselig så kan alle i et eller andet omfang være med, og det skaber selvfølgelig muligheder, men det skaber jo også trusler fra mange kanter. Og det er så netop de trusler, som jeg, som jeg nævnte, som at man bliver tvunget til det. Så mm. hvad, er det for nogle, hvad er det for nogle ting, der sker, som gør, at, at vi føler at det her pres? Hvor, hvorfor har vi mulighederne for det nu? Altså man kan sige, det er jo i virkeligheden, at digitaliseringen har, har sat yderligere fod i globaliseringen. Og det vil sige lige pludselig, som man potentielt i konkurrence med hele verden. Og også dele af verden, som man slet ikke kender, både fagligt set og øh, geografisk set og, og den slags. Men samtidig betyder det jo også, at man principielt kan bruge hele, hele verden som sit marked. Det, der karakteriserer det digitale, det er jo, at det netop består af dybest set ettaller og nuller. Altså, det, det kan skalere, om du laver en et digitalt produkt eller udføre en digital service en gang, eller du gør det 10.000 gange. Det betyder ikke særlig meget for, hvor besværligt det er for dig. Og det vil sige, har du først fundet på noget, der er smart, så kan du skalere det op næsten uden nogen form for begrænsning. Og det næste, det er jo, at via internettet og andre teknologier, kan vi forbinde både services og ting og den slags. Så det vil sige, lige pludselig, så bliver det et meget komplekst netværk af ting. Og så det sidste er, at man kan indbygge noget intelligens, nogle kan man sige feedback loops, sådan så at hvis man laver en eller anden service, så automatisk kan man indsamle data på hvordan den service bliver brugt, og så kan man hele tiden udvikle på den og forbedre på den. Så du har faktisk tre ting som alle sammen udvider mulighederne og kompleksiteten, som du i princippet skal gange med hinanden. Og derfor så kan man sige, hvis du føler dig truet af det, så føler du dig ret truet. Omvendt, hvis du ser det som en mulighed, så er der også kæmpe store muligheder. Og den her skalerbarhed, som du så taler om. Hvordan kunne vi tale ind det her med eksponentiel udvikling? Der er jo rigtig mange, der taler om eksponentialitet og singularity university. Og, og hvad, hvad er det for en tankegang, der ligger gemt her? Hvad, hvad er det her singularity mindset for noget? Altså, eksponentialitet i sig selv er jo sådan set bare, at noget ikke vokser øh, ganske linært af, Og vi er jo egentlig ret vant til at godt kunne arbejde med eksponentielle formler og den slags. Vi kender alle sammen det her med renters rente, at når man sætter nogle penge i banken og får rente af dem, så næste gang man får rente, så får man jo både rente af de oprindelige penge og de renter, der er blevet tilskrevet. Og det vil sige, ens formue sådan set vokser, ikke lineært, men eksponentielt. Det lumske ved det er så, at mennesker ikke er særlig gode til at gennemskue sådan en udvikling, fordi vi ikke er vant til egentlig at se den for fuld udblæsning. Vi forstår godt det med renter, men de færreste af os har så mange penge, at vi ser udviklingen løbe fuldstændig af. Og det betyder, at vi tit på kort sigt meget kraftigt undervurderer denne her udvikling, og det øjeblik, det begynder at gå op for os, at der egentlig er ved at komme fart på, så går det lige pludselig så stærkt, så vi slet, slet ikke kan følge med. Og øh, singularitet handler jo faktisk dybest set bare om, det er et mere eller mindre teoretisk begreb, der handler om, at noget skalere hen imod uendeligheden. Og Singularity University snakker jo rigtig meget om, at en dag mener de, at så vil øh, den samlede computerkraft, evnen i en computer, den kunstige intelligens, den vil overstige den menneskelige intelligens. Og så er den jo i princippet kurs mod uendeligt også. Og det har vi mennesker meget svært ved at forstå og meget svært ved at håndtere. Og hvad har det af betydning for vores fremtidige arbejdsplads, det her med, at den menneskelige intelligens bliver overgået af en computers intelligens? Det er jo ret svært at vide, medmindre man er science fiction forfatter, men det er måske ikke så meget det med, at den menneske intelligens bliver overgået af en computer intelligens sådan i, i, første omgang, sådan helt lavpraktisk dag til dag, men der er jo ingen tvivl om, at computer kan mere og mere, og den fart, hvor med computer kan gøre ting for os, og den øh, fart omvendt, hvor med prisen på, at computer gør det for os, falder. Det betyder til sammen, at udviklingen accelererer ret kraftigt. Og det kan man jo som virksomhed være super begejstret over, for det skaber nogle muligheder. Men man kan jo også føle sig enormt truet, fordi man får følelsen af, at lukker man øjnene et øjeblik, så er de andre og udviklingen generelt suset forbi en. Nu talte du blandt andet om science fiction. Og, øh, og der bliver jo ofte tegnet sådan et ret skræmmende billede af fremtiden for en virksomhed, hvis den ikke forstår at disrupte sig selv eller blive digitaliseret og undergå denne her digitale transformation. Ser det så slemt ud? Altså man kan sige, at groft sagt betyder det at, at disrupte jo egentlig, at man erstatter en ting med noget andet, som er så meget bedre og mere avanceret, at det mere eller mindre fuldstændig udkonkurrerer det første. Og man kan sige groft sagt, så skal virksomheder vel altid stræbe efter at disrupte sig selv, og har altid skulle det. Det har jo altid været en fordel, hvis man ikke bare kunne lave sine produkter og services lidt bedre, men faktisk så øh, revolutionerende meget bedre, at det man lavede tidligere blev øh, irrelevant, fordi så havde man som regel virkelig et, et forspring. Så det der med at disrupte sig selv, det er måske også blevet lidt et pop-udtryk, men omvendt vil jeg sige, at omstillingsparathed, det er i hvert fald helt centralt, fordi udviklingen går nu så stærkt, så det er rigtig, rigtig svært at, øh, at holde styr på den. For det første, så går det hurtigt, så det er svært at nå at reagere på den, og for det andet, så er udviklingen kompleks, så man ved måske ikke engang, i hvilken retning man skal kigge efter eventuelle trusler og muligheder. Om man så vil kalde det, at man skal disrupte sig selv, det er måske ikke altid så vigtigt, men jeg vil sige, at det vil altid være en fordel, i denne her udvikling, at man er meget omstillingsparat, fordi så vil man alt andet lige også være bedre til at reagere på, på, på noget, der sker. Nu nævnte du, at omstillingsparathed det er en af de helt store grundlæggende ting, der skal være til stede i den her nye verden. Men hvad er egentlig den helt store udfordring med arbejdet med digital transformation, som du ser det? Er der nogle faldgrupper? Ja, jeg vil sige, at en, en meget stor øh, faldgruppe er i virkeligheden, at man kommer til at øh, at overse nogle af de ting, det måske i virkeligheden også rigtig meget handler om. Altså normalt, når jeg skriver digital transformation, så skriver jeg digital med små bogstaver og transformation med store bogstaver. Og det er fordi, selvfølgelig handler det om noget, noget digitalt, som vi lige talte om før. Det digitale kan skalere, det digitale kan forbindes, det digitale kan have indbygget feedback loops, som kan give os mulighed for konstant at forbedre. Så det er da helt klart nogle særlige rammer, det har givet os. Men den helt store udfordring, oplever vi egentlig mere, handler om, at digital transformation jo handler om transformationen, om den grundlæggende forandring. Og jeg kunne godt forestille mig, at grunden til, at man måske lidt glemmer det, det er, at man, man bliver lidt overvældet over de her forandringer, og derfor klamrer man sig lidt til at tale om nogle teknologier eller tale om nogle meget specifikke ting. Så man fokuserer meget på det digitale, og så glemmer man lidt det der med transformationen. Og man kan jo godt gå ud og investere i nogle teknologier. Man kan foretage nogle teknologiske udviklinger, men hvis man ikke rent faktisk, så rent faktisk bruger dem, og går ud og gør det, transformerer sig, så får man ikke særlig meget ud af det. Og det er meget nemt at overse. Og det, det er faktisk mit indtryk, at det er der, skoen tit trykker, fordi man ikke engang er opmærksom på, at der, der er noget, man man her har, har overset. Så det er ligesom, når de unge siger, at det handler ikke om teknologierne, det handler ikke om Facebook eller Snapchat. Det handler faktisk om hele det mindset, vi har omkring det at bruge digitale platforme. Er det sådan lidt det samme, du, er, du efterlyser her hos virksomhederne? Ja, det er faktisk rigtig rigtig meget det samme. Æ, altså man kan sige, det er jo ikke fordi en teknologi i sig selv ikke har nogen værdi og ikke er vigtig, selvfølgelig. Men teknologierne bliver også hele tiden udviklet, og der kommer hele tiden nye til. Og hvis man ensidigt fokuserer på teknologien, og ikke på, hvordan man egentlig vil forandre sig for at kunne udnytte den teknologi, så får man sjældent særlig meget effekt ud af teknologien. Det svarer lidt til, at man kan gå ud og købe en elektrisk tandbørste, men hvis man ikke rent faktisk bruger den, så, så får man ikke nogen effekt ud af, at den er elektrisk i forhold til en almindelig tandbørste. Øh, og så kan man sige lige med hensyn til digital transformation, der, der handler det jo rigtig meget om, at en virksomhed kan investere i noget teknologi, men hvis den ikke investerer i, at organisationen rent faktisk følger med, og hvis den ikke har tænkt i, at, at teknologien skal understøtte dens forretningsmæssige mål, så får den sandsynligvis ikke specielt meget effekt ud af det. Og det er der bare en tendens til, fordi man tror, at det hele udelukkende handler om teknologien. Og nu ligger der også let i det her begreb transformation, at man på en eller anden måde bliver færdig. Når transformationen er overstået, så bliver vi færdige, så kan vi lige øh, lægge os lidt tilbage og, og, nu, og se på vores digitale transformation. Men det er vel bare lidt at narre sig selv, ikke? Og jeg vil sige, det er at nare sig selv. Altså, de færreste virksomheder vil vel nogensinde sige, at de nogensinde bliver færdige med at forandre sig. Og i og med at transformation, digital eller anden transformation, jo handler om forandring, nej, så bliver man aldrig færdig med det. Det betyder jo ikke, at man ikke godt lige kan tage et lille pusterum i nyerne og kan glæde sig over det, man har opnået. Men det at tro, at nu skal vi bare lige investere i det her system, og så er vi digitalt transformeret, det er selvfølgelig naivt, ligesom at det er naivt i det hele taget at tro, at man bliver endeligt færdig med en forandring. Hvis man endelig gør det, så kan man jo være ret sikker på, at så står de næste forandringsbehov bare i kø derefter. Så nej, selvfølgelig bliver man aldrig rigtig færdig med det. Men det kan jo godt være, at vi på længere sigt holder op med at kalde det digital transformation. Fordi det med, at noget er digitalt, det er blevet så selvfølgeligt, så det giver ikke mening at sige det længere. At vi måske snarere begynder så at tale om biologisk transformation eller andre områder, hvor, hvor vi oplever nogle teknologiske kvantespring, som på den måde gør sig gældende. Og hvis man så er en virksomhed, der rigtig gerne vil i gang, men ikke rigtig helt ved, hvor man skal begynde henne, fordi det er jo også et stort område, altså hvad gør man? Det lyder som noget, der kræver lidt særlige kompetencer. Ja, det kræver nogle særlige kompetencer, men, men det er også omvendt øh, farligt og forkert at tro, at man nødvendigvis skal kunne alting selv, fordi det er næppe realistisk. Altså jeg vil anbefale, at man starter med at få noget inspiration. Og det er der jo mange måder at gøre på. Man kan få noget professionel hjælp til at få et overblik over, hvad er der egentlig af muligheder, hvad er der af megatrends og andre ting. Og så kan man tale med andre virksomheder om, hvad har de egentlig gjort, og hvorfor gjorde de, som de gjorde, og hvordan virkede det i grunden? Hvad var svært? Hvad, hvad var knap så svært? derefter vil jeg sige, at det man skal gøre fra start, og man skal holde fast i hele vejen igennem, det er at være meget klar på, hvad er formålet med at man vil arbejde aktivt med digital transformation. At sige, at man skal gøre det, fordi det gør alle de andre, det, det er sikkert rigtigt. Men det er bare ikke særlig brugbart i selve arbejdet. Det er ikke brugbart som en eller anden form for ledestjerne, at vi skal gøre det, fordi de andre gør det. Så man skal gøre sig rigtig, rigtig klart, hvilken forretningsmæssig værdi vil vi egentlig gerne have ud af det her? Ikke nødvendigvis som et fuldstændig fast, konkret mål. Vi vil sælge så og så mange ekstra af det her produkt eller den her service, men sådan et overordnet formål. Vi vil for eksempel blive blandt de stærkeste på, på det her marked, eller vi vil løse det her problem for denne her type af kunder, eller noget i den stil. Og så må man gå efter det. Det betyder ikke, at man ikke også kan alle mulige andre ting, men det er en rigtig god idé at gøre sig sit formål klart, og så styre efter det, også selvom man på længere sigt har meget større planer og ambitioner. Og sådan igen, hvis vi kan komme ned og være lidt konkrete, hvordan, altså sådan, man ved at få inspiration, man har lavet nogle workshops måske, hvor man siger, at det er det her, vi gerne vil, det er det, der giver forretningsmæssigt værdi, og også for vores medarbejdere, så de forstår, hvorfor, hvorfor er det, vi skal denne her vej hvad er det for nogle redskaber, man griber i? Hvad er det for en værktøjskasse, man tager fat i, når man arbejder med digital transformation? Der er jo rigtig mange både værktøjer og metoder, man, man kan gribe fat i. Og i stedet for at måske fremhæve sådan en speciel navngiven metode eller noget andet, så vil jeg sige, at det er vores erfaring, at det altid er godt netop at tænke det stort, men så bryde sit konkrete arbejde ned i noget, der er iterativt og agilt. Det vil sige, at man laver sit arbejde i små afsluttede, relativt korte forløb med henblik på at lære af hver enkelt forløb og så skabe det næste forløb. Som så man ikke laver en flere års plan, og så på et eller andet tidspunkt drukner i den, og i øvrigt ikke fraviger den, selvom verden jo selvfølgelig har forandret sig i mellemtiden, og man forhåbentlig er blevet meget, meget klogere i løbet af den her proces. Så det her med at arbejde iterativt, hvor man hele tiden prøver at gøre tingene lidt bedre, på en lidt anden måde, går stille og roligt frem og agilt, hvor man er i stand til at, og ændre mening undervejs, det vil jeg helt klart anbefale, at man gør. Også fordi så har de fleste organisationer trods alt også en bedre mulighed for at følge med undervejs. Og hvis organisationen ikke kan følge med og rent faktisk kan gøre det, så kommer det ikke til at fungere i praksis. Og hvad med de digitale kompetencer? Hvad er det for nogle digitale kompetencer, vi ser, især, især ser at komme i spil nu her i fremtiden? Altså, der er jo rigtig meget tale om, og især her i Danmark, at vi kommer til at mangle digitale kompetencer. Og en ting er de generelle kompetencer, at de fleste medarbejdere skal forstå det her overordnede digitale mindset, det er det ene. Og så har man selvfølgelig brug for specialistkompetencer også. Og i nogle tilfælde, der er virksomheden nødt til at have de her specialistkompetencer in-house. Men der er en forskel på, om det sådan er en... Faglig specialist, som skal udføre noget i virksomhedens daglige arbejde, eller om man mere også taler om kompetencerne til at komme igennem nogle transformationsforløb. I begge tilfælde vil jeg altid anbefale, at man ikke nødvendigvis forventer, at man skal kunne have alting in-house. Også fordi det altid er en god idé at få nogle eksterns øjne på det, man laver. Fordi eksterne ikke i samme grad som en selv tager ting for givet. Og om det så er en professionel rådgiver eller det for eksempel er nogle andre virksomheder, som står i en lignende situation. Det, det kan sådan set ikke nødvendigvis komme ud på ét, men de kan i hvert fald virkelig godt supplere hinanden. Og det er virkelig af stor betydning at kunne tale med nogle andre, som står i situationen. Ikke nødvendigvis, fordi man skal forvente, at de har løsningen, men bare det at kunne tale med dem og høre de spørgsmål, de kan stille til en, der kan man selv blive meget, meget klogere på sine muligheder og sin situation. Så en af de kompetencer, jeg virkelig hører dig for at sige, at, virksomheden skal have, det er så dem, der faktisk skal oversætte forretningsstrategien over til dem, der sidder og måske skal være udførende part i det. Helt klart, og også dem, som ikke bare kan oversætte, men også i et eller andet omfang kan inddrage medarbejderne i, hvad forretningsstrategien går ud på, og hvad den måske mere i detaljer øh, skal indeholde. Det betyder ikke nødvendigvis, at man skal, man skal holde store rundkredsmøder, hvor alle skal være enige om alting, men det er bare rigtig, rigtig vigtigt at, at, alle har en idé om, i hvert fald, hvad det overordnede formål er. Hvad skal det her i grunden gøre godt for? Både for at have motivationen til at være med i arbejdet, men også for rent faktisk at kunne bidrage til at trække i den nogenlunde rigtige retning. Ja, fordi det, jeg også hørte dig sige, det handler også både om implementeringskraft og som en klassisk forandringsledelse, samarbejde på tværs af forskellige kompetencer, så, så, bryder vi os jo, så, så bevæger vi os i virkeligheden væk igen fra, fra det digitale. Ja, det kan man godt sige. Altså, der er ingen tvivl om, at det er forandringsledelse, det her handler om. Og jeg vil sige, at det er forandringsledelse måske på steroider, forstået på den måde, at de fleste digitale ting er så tværgående og er så komplekse, så der er ikke særlig mange dele af en organisation, som på nogen måde kan gå fri. Øh, og derfor er det en meget, meget stor opgave at både kunne holde det overordnet overblik, og så sørge for, at alle, som er de udførende dag til dag, at de rent faktisk også er, er med. Og det skal man det skal man absolut tage alvorligt. Det skal ikke lyde som om, at det er en, en stor og, og farlig ting. Det er bare noget, som man er tilbøjelig til at glemme, fordi man kommer til at fokusere så meget på, at det her handler om teknologi og den teknologiske udvikling. Og så vil jeg sige, at altså, øh, digitale kompetencer er en ting, men kompetencen til at samarbejde med andre, og kompetencen til at så at sige, får øje på, hvordan man kan spille sammen med andre og på den måde kan styrke sin egen virksomhed og udnytte det i virksomheden. Det er ikke digitalt, men det kan digitalt understøttes, og det er virkelig vigtigt, fordi det er for de fleste virksomheder ikke realistisk at kunne gøre alting selv. Så det er rigtig, rigtig vigtigt at være dygtig til at alliere sig med nogle andre, som kan det. Enten i altså som underleverandører eller nogle serviceleverandører, eller kunne bruge nogle eksisterende platforme til at komme ud i markedet. Det kan være på mange forskellige måder, men det er med at se, at der er noget derude uden for virksomheden, som vi kan udnytte, og så integrere det i måden, virksomheden arbejder på, det er både på virksomhedsstrateginiveau enormt vigtigt, og så nede hos den enkelte medarbejder. Så hvis man virkelig skal forberede sig på fremtiden, så vil jeg sige, at det er noget af det, man skal være dygtig til. Man skal være dygtig til at spille sammen med andre og også udnytte, hvad andre kan. Så her til sidst, du var lidt inde på det, når man som virksomhed gerne vil i gang, men har du sådan, lige sådan nogle hurtige råd til, hvad er det, hvor skal man starte henne? Jeg synes, man skal starte med at få sig noget inspiration. Og gerne både netop fra en eller anden form for professionel kant, og så også fra nogle andre virksomheder, som enten allerede har været igennem noget, eller står i samme situation fordi det giver virkelig noget. Og så synes jeg, at man skal, man skal gå videre med at blive meget klar på sit formål. Og det skal man holde fast i hele vejen. Ikke forstået på den måde, at man ikke kan justere på, hvad formålet måske skal være, hvis man bliver klogere, men sådan så, er det det, der driver værket. Jeg plejer at sige, at det er en rigtig god idé at starte med at tænke over og diskutere og blive klar på, hvorfor man vil digital transformation. Og først, når man er helt klar på det og har svaret på samtlige hvorfor spørgsmål, man kan komme i tanker om, så kan man gå videre med, hvordan skal vi så gøre det her? Altså, hvordan skal vi egentlig gribe det an? Øh, skal, vi, skal vi satse på at, at lave flere services af denne her karakter? Skal vi, skal vi satse på at bryde ind på nogle nye markeder? Skal vi, skal vi samarbejde mere med nogle andre? Det kan være mange, mange forskellige ting. Og hvordan skal vi indrette vores organisation, så den kan det her? Og så til sidst går man i gang med at tænke på, hvad? Hvad er det helt konkret, vi skal lave, bygge? Hvilke teknologier skal vi bruge? Og den slags. Og det lyder måske super, super, super banalt. Men man har bare en tendens til at hoppe direkte til at snakke om hvad, fordi man tænker, at det handler jo om teknologi. Det gør det også. Men hvis man ikke ved, hvorfor man gør det, og sådan overordnet set, hvordan man vil gøre det, så kommer man meget, meget nemt til at satse på noget, som ikke kommer til at virke i virkeligheden. Og det er jo rigtig ærgerligt, for det er jo trods alt det, det handler om. Så digital transformation handler virkelig om transformation, hvor er den sidste netop hvad? Hvad skal vi bygge? Det er det der, det digitale, mere end noget andet. Det kan man sige, det er. Selvfølgelig skal man tænke over det digitale også, når man spørger sig selv, hvorfor. Fordi et svar på hvorfor kan jo være, at på grund af digitaliseringen, så bliver vi nu truet fra en ny kant. Så det er jo ikke, fordi det digitale ikke spiller ind, på, på alle de her niveauer, men, men det er bare en rigtig, rigtig god idé at, at udskyde det, at beslutte sig for noget teknologisk til et relativt sent tidspunkt, fordi det er hurtigere og nemmere at udskifte en teknologi, end det er at udskifte hele sin tankegang. Med dit kloge Katrine, vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du havde lyst til at komme i dag. Det var mig. Fremtiden er altså digital, og teknologierne er der allerede. Men digital transformation handler måske i virkeligheden mere om transformationen, altså forandringen og ledelsen af den, og mindre om det digitale. Og det er ikke nok bare at digitalisere noget allerede eksisterende. Nej, det handler om at transformere den måde forretningen kører på, når den nu kan understøttes, måske endda bedre, af det digitale. Og ifølge Katrine skal vi ikke være bange for bossordene, men forstå, at organisationer altid skulle forandre og nytænke sig selv. Det behøver vi hverken digitalisering eller teknologier til. Men det går måske bare lidt hurtigere, end det gjorde engang. Tak fordi du lyttede med.